Hi, and welcome to the next Danish lesson. In this lesson, I'll be talking about how to answer super short. So, it's always handy to be able to answer really super short in another language. And if we compare English with Danish, you would usually be able to say, to answer yes I do or no I don't to a yes no question in English. And the same in Danish. We have got a phrase that goes like this: ja, det gør jeg, eller nej, det gør jeg ikke, which is a way that you can answer in most to most yes no questions in Danish. Also just adapt the right subject. Say for example, ja, det gør hun, eller nej, det gør hun ikke. Ja, det gør de, nej, det gør de ikke. So what are short answers in Danish? Okay, so there are different types. So when, for example, we answer yes to a question like, er du hjemme? The answer would be, ja, det er jeg. Har du travlt? Ja, det har jeg. Kan du hjælpe mig? Ja, det kan jeg. Kommer du til festen? Ja, det gør jeg. So these are all with yes. If you answer no, then we got a question like again, er du hjemme? Nej, det er jeg ikke. Har du travlt? Nej, det har jeg ikke. Kan du hjælpe mig? Nej, det kan jeg ikke. Kommer du til festen? Nej, det gør jeg ikke. Okay, so these are different types of questions, and the question is, how do you apply the right type of answer to any given yes/no question? So I'm suggesting that there are 3 rules that you can use in order to get the short answer right, and let's go through them. The first rule is that they all begin with either ja, det or nej, det. So when you answer yes, you will say, ja, det er jeg. Ja, det har jeg. Ja, det kan jeg. Ja, det gør jeg. And when you answer no, nej, you will answer, nej, det er jeg ikke. Nej, det har jeg ikke. Nej, det kan jeg ikke. Nej, det gør jeg ikke. Okay. So rule number 2 is, if the main verb of the question is from this group, er og har, which we call auxiliary verbs or hjælpeverber, or kan, vil, skal, må, which we call modal verbs or modalverber, then we will use the same verb in the short answer. So for example, er du hjemme i dag? Ja, det er jeg. Har du spist frokost? Ja, det har jeg. Kan du tælle til 10 på spansk? Nej, det kan jeg ikke. So there we are repeating the verb in the answer. And for all the remaining verbs, and that is rule number 3, there we will use the verb gør. Okay, so for example, if we have any other verbs, it could be spiller, kommer, arbejder, we will use gør, which is not to be confused with går. So gør means do, and går
means walk or go. So in the short answer would then be, ja, det gør jeg, eller nej, det gør jeg ikke. For eksempel, kommer du til festen på fredag? Ja, det gør jeg. Nej, det gør jeg ikke. Okay, so let us now practice these super short answers together. And we will start with the auxiliary verbs er og har. And let us answer yes to all the questions first, but super short. Er du glad i dag? Ja, det er jeg. Er du hjemme? Ja, det er jeg. Har du fri? Ja, det har jeg. Har du en cykel? Ja, det har jeg. Er du på kontoret? Ja, det er jeg. Okay, and let us now answer no. Er du glad i dag? Nej, det er jeg ikke. Er du hjemme? Nej, det er jeg ikke. Har du fri? Ja, nej, det har jeg ikke. Har du en cykel? Nej, det har jeg ikke. Er du på kontoret? Nej, det er jeg ikke. Okay, so there we would just repeat the same verb in the answer. Let us move on and practice with the modal verbs, and we'll just concentrate on kan, skal og vil, but there are other modal verbs as well, just a few others that you can also add to your practice. Okay, so let us answer with yes, eller ja først. Først. Kan du tale spansk? Ja, det kan jeg. Skal du arbejde i morgen? Ja, det skal jeg. Vil du med i kantinen kl. 12? Ja, det vil jeg. Kan du læse teksten? Ja, det kan jeg. Skal du i fitnesscenteret efter arbejde? Ja, det skal jeg. Okay, and let us now answer with no. Eller nej. Kan du tale spansk? Nej, det kan jeg ikke. Skal du arbejde i morgen? Nej, det skal jeg ikke. Vil du med i kantinen kl. 12? Nej, det vil jeg ikke. Kan du læse teksten? Nej, det kan jeg ikke. Skal du i fitnesscenteret efter arbejde? Nej, det skal jeg ikke. Okay, so these were the modal verbs. And let us now move on to the rest of the verbs. And here we will practice with the verbs spiser, rejser og går. Okay. Oh. And just to recap here, we will be using gør in the short answer. And let us start with answering yes. Yeah. Spiser du i kantinen i dag? Ja, det gør jeg. Rejser du til Frankrig til sommer? Ja, det gør jeg. Går du til fitnesscenteret efter arbejde? Ja, det gør jeg. Spiser du fisk? Ja, det gør jeg. Rejser du med tog til Berlin? Ja, det gør jeg. Okay, and let us now answer no. Nej. Spiser du i kantinen i dag? Nej, det gør jeg ikke. Rejser du til Frankrig til sommer? Nej, det gør jeg ikke. Går du til fitnesscenteret efter arbejde? Nej, det gør jeg ikke. Spiser du fisk? Nej, det gør jeg ikke. Rejser du med tog til Berlin? Nej, det gør jeg ikke. And I suggest that you basically just make your own list of all sorts of questions and then get practicing
first dividing them into different groups so that you are sure to really know what the answer will be and get used to the different types of groups. So let us now finish off with a practice with mixed verbs. Okay, and let us answer yes first. Du glad i dag? Ja, det jeg. Spiser du frokost i kantinen? Ja, det gør jeg. Har du fri? Ja, det har jeg. Kan du hjælpe mig? Ja, det kan jeg. Skal du tage toget til Frankrig? Ja, det skal jeg. Rejser du til Grækenland på lørdag? Ja, det gør jeg. Okay. And let us now answer no. Nej. Du glad i dag? Nej, det er jeg ikke. Spiser du frokost i kantinen? Nej, det gør jeg ikke. Har du fri? Nej, det har jeg ikke. Kan du hjælpe mig? Nej, det kan jeg ikke. Skal du tage toget til Frankrig? Nej, det skal jeg ikke. Rejser du til Grækenland på lørdag? Nej, det gør jeg ikke. Okay. So just like check in with yourself and see how many of those you got right, and go through them yourself in your own time, and just make up some more questions and mix them up so you really get a feel for it. So in this lesson that you've just watched, I focused on the verb in the short answers. In my next recommended Danish lesson, I'll focus on subject and pronouns in short answers. So if you found this helpful and you think this resonates and it is something that might be useful for you, then I hope to see you in the next lesson. Thank you so much for watching, and do check out my videos on my YouTube channel, where I've got other Danish language bites videos. Hej så længe.